går rundt og tænker på, hvad jeg ønsker mig. Fordi så kunne det godt være, at jeg kunne sende sådan nogle sange om, hvad det egentlig er, jeg ønsker mig. I tænker nok, Indite, hun kan ikke synge. Men jeg har da bare brugt et autotune. Oh, nej, mor, giv mig en hest, mor. En hest, vi to, der var hilde på. Vi to, mor, lige op til